Yes. Så er jeg færdig med at fjerne 400 GB for den der hen på min computer, men jeg kommer i tanke om, at jeg har sådan en ekstern. Jeg skal ikke stå og tabe den. Jeg er ikke helt vågen nu, fordi jeg har det varmt, sådan så man måske har ødelagt den, på den så mærkelig. Jeg vil lige gøre, hvad jeg sidder og laver her. Hvor gik den ind? Og det er sådan meningen, der kan gøre det. Og det er sådan, man beskytter den, man kan trænge den ind. Det var jeg ikke klar over. Så jeg vil lige fjerne noget mere. Når jeg så købt, så har jeg købt sådan en der på 5.000 GB til 900. Jeg har købt en mindre på 2.000 GB. Men der er sådan 10% mindre. Der er ikke 2.000 GB, der er så 1.800 GB på. Så jeg tænkte, at jeg vil fylde den op med Farming Simulator video. Farming Simulator 19 video, som jeg tager lige midlertidigt, lægger lige over der. Der er blevet fjernet 400 GB, så kan jeg lægge 230 GB på den her. Det var det, jeg lige var at kigge på nu, men nu står jeg og taber det hele i gulvet. Så det er sådan en USB type C, tror jeg den hedder. Der går noget, der hedder type A og C. Og den kan ikke sidde deri, for den går i vejen, når jeg går forbi H. Nu skal jeg ikke stå. Så. Så, men nu er der mange forskellige drev. Og nu bliver jeg altså nødt til at åbne en ny stifinder. Så med at fylde der er så 224 GB ledet på den der. Nej, det er så en anden en. Det er forkert. Nu bliver jeg forvirret. Nej, det er G-drev. Der er 238 GB på. Nå, fordi jeg har også en i den anden side. Jeg har også en USB key. Jeg har fire drev på, nu fem drev på. Fordi jeg også, der er både C og D og to USB keys og en ekstra har fem har disk på nu. Så jeg sidder og bliver forvirret over, hvad det er. Jeg skal sidde og lave en mangler mit D-drev. Ja, det er så mit D-drev nu, det er ikke det, jeg skal fjerne video på. Må jeg lige forfra, jeg må lige en ting ad gangen. Det var så mit F-drev af mit ekstern harddisk. Skulle lige finde noget mere. Jeg har det der No Man's Land. Det var den, jeg mistede. Den kan vi godt smide hen på det hele og slet herfra. Egenskaber, det er 84 GB. Jeg vil lige starte med at smide det hen på den der USB key her. Kopier. Og skal finde, nu har jeg så mange stifinder åbne, så det er G-drev. Sådan der. Så fører vi videre der. Det var så 84. Så lægger jeg en YouTube-video. Jeg har så glemt, og jeg skal lige tømme papirkurven for at være sikker på. Vi skal lige have den der af, fordi jeg skal til at uploade video nu. Men jeg har overflået så 84 GB. Jeg skal lige ind på min papirkurve. Og lige vælge tøm. Og det der igen, fordi så er der 400, skal lige have den ud igen her. Så er der 400 GB mere plads på den her, jeg bruger.
fordi så kan jeg komme til at uploade mit video igen. Så skal lige have lige. Nå, det er det, jeg bruger til mit daglige video. Det er så den her, jeg er ved at fylde op nu. Så der ligger også noget farming simulator på den her, som skal fyldes ind på den anden, når den der nye 2000. Der ligger også farmings, fylder jeg hen, og der er så to her. Nej, det er den her extern harddisk, jeg bruger i mit daglige, og så det er de her nye, jeg køber. Og så fylder jeg dem herhen på. Fordi jeg har mange mapper, vi har masser af 100 forskellige serier med numre og sådan noget, så jeg tager, så tømmer ikke helt harddisk, fordi jeg har brug for de der numre på alle de der mapper af mine forskellige videoserier og sådan noget. Der ved jeg ikke hvor, hvis jeg bare tømmer hver gang, så ved jeg ikke hvor langt jeg er nået til numre og ting og sager og sådan noget. Så jeg tømmer, når jeg optager noget video, for eksempel den der, overfører jeg det på den der, og så når den er ved at være fuld, så ruer jeg den hen på noget andet. Så men nu har jeg så lige pillet den af nu, fordi i stedet for, der er ingen grund til, at jeg både skal overføre 400 på den her, og så tager jeg den her 400, og så overfører jeg 400 på den der en gang. Så du bare for, så overfører jeg direkte, men ellers overfører jeg fra den der, det kunne jeg selvfølgelig også gøre det, men der er ikke dumt at gøre det dobbelt. Men jeg kan lige fylde den der op midlertidigt, den der USB key, jeg har også en der. Og se der, der er 200 GB på. Så men nu der. Ved du hvad, det er simpelthen mig der åndssvagt. Det er jo ved at tømme den der, ligger jo der på. Så må jeg annullere. Fordi jeg har simpelthen pillet harddisken ud. Jeg har simpelthen pillet den ud. Det var simpelthen den jeg skulle tømme nu, så det er mig der åndssvagt. Så skal jeg have den tilbage igen, jeg kan ikke, men jeg kan lige starte med at uploade det her. Jeg starter lige med at uploade det her, så piller jeg den ud igen. Så, og så vil jeg fylde den der extern harddisk op, jeg vil fylde den op med farming simulator video, det koster mig så lidt over 500 kroner.